Velkommen til. I den her video vil jeg give jer det første indblik i mit kommende YouTube akvarierum, eller hvad vi nu kommer til at kalde det. Det er meget rough, og der kommer til at ske en hel masse hernede selvfølgelig, men jeg vil tage jer igennem planen, og I er meget velkommen til at komme med konstruktiv input. Jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. Det er for ganske nylig, at min kone og jeg overtog vores nye hus, og her i kælderen får jeg altså mit akvarie YouTube hobbyrum, som jeg står i. Og i den her video vil jeg lige vise jer lidt om mine planer nu, hvad der kommer til at ske, for som I kan se bag mig, så skal der helt klart ske noget i rummet, inden der kommer akvarier herned selvfølgelig. Men jeg vil lige vise jer rummet, og så vil jeg fortælle lidt om, hvad der kommer til at ske, og så mine planer i forhold til akvarier. De kan dog sagtens nå at blive lavet om mange gange endnu, og jeg håber bestemt også på gode, konstruktive input fra jer naturligvis. Men rummet her er 2,5 meter bredt og omkring 4 meter og 30 langt, og der er cirka 2 meter til loftet. Så har I ligesom en fornemmelse af, hvad der er at arbejde med. Og lad os bare se at komme i gang. Man kommer ind i YouTube akvarie hobbyrummet af den der dør, og her ved siden af har der været en dør på et tidspunkt. Den har vi fjernet, og der bliver muret op. Oprindeligt var det to rum, det er derfor der var to døre ved siden af hinanden. Så den bliver lukket af, og så får vi også lidt mere vægplads herover. Og så herude er der alt muligt rod lige nu, men der kommer noget køleskab, vasketørre, maskine og en håndvask. Så det bliver sådan en bryggers og selvfølgelig også en håndvask, som jeg kan bruge til akvarierne. Dog er der vandvarmer og fyr herinde, så det er rigtig nemt lige at sætte et blandingsbatteri på et eller andet sted her. Det er bestemt også planen. Og så er der faktisk også, som I kan se her, et afløb. Der er det planen, at den der skål kommer til at blive, hvor den er, men vi rykker det her, altså selve afløbet, så langt ned det kan komme i forhold til fald og så videre, sådan så at vi får en skål mere til vandskift. Og på den måde, jo lavere det er, så kan vi få vand med tyngdekraften, så at sige, til at løbe ned, og det vil så sige, at der hvor trakten kommer til at være, det bliver ligesom det laveste punkt, hvor at der kan være akvarier, eller stå akvarier i hvert fald, hvis jeg vil kunne bruge det her afløb. Og det er min plan, at det skal være så nemt som overhovedet muligt at lave vandskift, så jeg kan bruge mere tid på YouTube-videoer frem for at skifte vand osv. Hvis vi så går lidt tilbage, så kan I se denne her væg. Oprindeligt havde jeg egentlig tænkt, at jeg ville have et akvarie fra væg til væg, men radiatoren gør lidt, at der ikke er særlig meget plads at give af. Og så i øvrigt, heroppe er der et rum, man skal selvfølgelig kunne komme til fyr og vandvarmer. Og heroppe er der en krybekælder, og der bliver også lukket af, tænker jeg, sådan, så vi ikke får fugt ind under stuegulvet osv. Så i stedet for tænker jeg lidt, at det er planen at lave akvariereol på denne her væg. Hvor store de bliver, det ved jeg ikke helt, men måske to akvarier i bredden. Må ikke, at der kan være cirka en 100 liter i hver, og så i hvert fald i to etager, måske tre, til opdræt og forskellige andre spændende ting, eller yngel og opdræt, og så passer det med, at vi kan køre rørene bag ved den reol, og så på den her væg, den lange væg her, hvis jeg lige bakker tilbage, der kan vi så have nogle større akvarier stående, og man kunne selvfølgelig lave reol for for mange akvarier, men jeg tror næsten hellere, at jeg vil have nogle to måske forholdsvis store akvarier, eller akvaterrarier kunne jeg også godt forestille mig, det bliver, sådan så vi kan have alt muligt forskelligt af større arter, man kan også godt have store små fisk i store akvarier, så der er masser af muligheder, og så kan vi stadig køre rørene bagved hele vejen over til, så det hele hænger sammen og er nemt at holde. Og i øvrigt så bliver, der har været et vindue engang her, og der bliver træhammen pillet ud, og så bliver det her mudret til, så det bliver lukket til hele vejen her. Så det altså bliver en flad væg, så at sige. Og vi får selvfølgelig også lavet nyt lys og det hele hernede. Og det her over bliver også mudret lidt op, sådan, så det bliver lidt pænere at se på. Bare noget i den her stil, tænker jeg. Det er fint. Vi er trods alt i en kælder, så
det går nok. Og så kommer der selvfølgelig akvarier og planter og alt muligt flot, så det er ikke væggen, vi ser på. Men så har vi hernede i den anden ende, hvor der også er et vindue, og nu er det mørkt, men ellers så kan man kigge ud i baghaven der. Så på den her væg, som er 2,5 meter, der tænker jeg, at vi skal have et stort akvarie stående, og hvad der skal deri, og i de andre for den sags skyld, det må vi ligesom se på i fremtiden. Der er rigtig mange gode idéer fra jer, jeg har også nogle planer, og det er altid velkommen at komme med idéer. Men tanken er at sætte et langt akvarie på den endevæg, og der bliver jo som sagt lukket af der, så der er lidt at give af. Og så havde jeg egentlig tænkt på det her stykke, at vi skulle have et skrivebord stående her, der ligesom går ud her, til at optage videoer, live videoer og alt sådan noget, så det er nemt og hurtigt at lave noget, hvor jeg kan sidde foran akvarierne. Det var dengang, jeg havde tænkt mig, at der skulle stå et langt akvarie her, fordi så kunne jeg sidde med ryggen til det og filme. Så som sagt, jeg er meget åben over for gode idéer, men på en eller anden måde, så skal vi have et skrivebord herinde, og jeg er ikke helt sikker på præcis hvordan, men tanken var, at det skulle stå ud her. Det kan også være, at det stadig skal det, at jeg så bare sidder her og filmer det overfra, så det store akvarie kommer bag til. Det må vi ligesom se, hvordan det udfolder sig. Nu håber jeg også, der kommer nogle gode input fra jer. Men som I kan se, så skal der altså ske en del, inden vi når dertil. Væggen skal fikses, der skal lappes et vindue. Der også her med taget eller loftet skal ordnes. Der er en hel del at se til, og det må tage den tid, det tager, for at det bliver ordentligt. Og det samme med gulvet skal også laves noget mere jævnt og behandles, så det bliver noget pænere at se på. Jeg glæder mig vildt meget til, at vi kommer nærmere, eller vi når til, at vi kan sætte akvarier herned. Det bliver rigtig godt. Det her hak ind, hvor der har været en væg, der sad fast, overvejer en lille smule, om vi skulle beholde til at føre rør i. Men om man ser, at det måske nok bare pænere at få det lukket helt af, så det bliver en jævn væg. Lad mig gerne høre, hvad du ville gøre, hvis det var dig. Som sagt var tanken, at der skal være et blandingsbatteri hernede, så vi kan køre en slange op her rundt bag om radiatoren, og så op på væggen her, og så få udtag over alle akvarierne, så det er nemt at fylde vand i akvarierne efter vandskift. Og ligeledes så kører vi et afløbsrør bagved, og det kan jo så køre under hele vejen rundt, så vi har nemt ved at tømme vand ud i det afløbsrør, og bagefter fylde i fra det rør, som sidder på et blandingsbatteri, der kører oppe. Og det betyder selvfølgelig også, at der skal laves huller i bunden på alle akvarierne, hvis der ikke er det i forvejen naturligvis, sådan så vi kan få et overløb og et måske omkring midt i akvariet et udtag, så når jeg åbner for en hane, så kan jeg tømme vand ud til midten af akvariet eller en tredjedel ned. Det kan jeg justere løbende selvfølgelig bare ved at lave rørlængden. Men det vil sige, at der skal være to udtag eller to huller i bunden på alle akvarierne. Et overløb i overfladen, så der ikke kan risikere at komme for meget vand i akvariet, det løber over. Og et til vandskift, som sidder måske en tredjedel eller halvvejs nede i akvariet, afhængig af hvor meget vand der skal kunne skiftes. Fordi så kan jeg bare åbne for det, så løber der det vand ud, der skal, og ikke mere. Og så kan jeg åbne for en anden hane, og så bliver der fyldt vand i, og hvis der kommer for meget vand i, så løber det ud via overløbet. Vandvarmeren, som I kan se bag mig, er desværre ikke så stor, så jeg vil ikke kunne skifte vand på alle akvarierne på én gang, medmindre jeg får en større vandvarmer, men det går nok også. Jeg håber, det her giver mening, og jeg er virkelig spændt på at komme i gang med det. Jeg ser virkelig frem til at kunne begynde at sætte akvarier hernede, men som I kan se, skal der altså laves en del inden. Men jeg er virkelig spændt på det, og jeg håber bestemt på, at I har nogle gode input til, hvordan og hvorledes I vil gøre det, hvis det var jeres, eller hvordan I vil anbefale, at jeg gør det. Det er jo trods alt mit første akvarierum, og jeg glæder mig
helt vildt til at komme i gang, og ikke mindst dele det med jer. Så husk at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede gør det, så du ikke går glip af fremtidige videoer. Og husk endelig også at like videoerne. Det betyder rigtig meget for mig, når en video får en masse likes. Mange tak, fordi du så med, og på gensyn i næste video.